Den er nede. Hallo, så sammen Ja, velkommen bare, til bare tryk. ny omgang af Supercraft Bros. Brawl med de her tre dudes her. Og Christine. Og dude ender. Og en ja, dude ender. Tak. Og en dude ender. Skal jeg bare trykke på den klare selv, hvad ja. Ja, altså du kan alle undtage dem her. Hvornår starter det? Nu vil jeg prøve at være zombie. Åh nej, ikke zombie. Jeg havde zombie. Åh, oh, hvad var det, jeg tog? Det ved du ved. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg tog. Oh. Mwahaha! Ej, jeg ser bare så tænkt med. Jeg troede, man var en du tog kaktus. Au, au, au. Åh, oh, du slår hårdt. Et halvt liv. Og man spørger jo også, hvis man rammer hende sammen en chance for, at hun også godt kan blive skadet. Nej, men det var fordi, jeg laggede i kort af, ikke? Og så, så stod jeg bare og slog løs på dig, så Shit. Nej, det var kaktus, jeg ved. Ah, der var slut. Hold, skridt som en kæn spam hurtigt med en spue. Nol. Nej, jeg sidder først dernede. Er det ikke lige en, der vil komme og dræbe mig? Jeg overlevede, jeg faldt ind i det her vand, ikke? Og så overlever jeg. Hvor i verden du henne? Jeg er nede i vandet. Jeg er her. Jeg faldt ned i nul. Er det ikke lige en, der vil komme og dræbe mig? Jeg sidder fast. Jeg kan ikke spise nej, min mad. Nej, ikke silverfish! Jo. Hvor er I henne? Jeg kan ikke se jer. Åh, hernede. Find mig, så... No, not again! Mathias, ud. Nej, Mathias, hjem. Okay, hej. Ja. Fell into the void. Nej. Hvad faldt du ind i, Patrick? Jeg fell into the void. Jamen, hvad er void? Det er... Gå og fix det. Det er det, der ikke nogen, der kan ikke mene. Her, dræb mig. Johannes, Johannes, jeg er lige her. Dræb mig. Johannes, jeg er hernede. Du er jo ikke stuck. Det lyder godt. Du kan jo double jumpe. Ja. Hvorhen er I? Wow! Bare hvorfor? Vent lige, hvorfor blev det sagde ind i hovedet, når jeg kunne være dig? Nej! Åh! Åh! Røg du ud, eller hvad? Ja. Nej. Glæder til det her slag. Jeg kan ikke komme ind igen. Nej, kom nu. Johannes! Jeg kan altid bare finde en ny en. Hvor er du henne? Stå stille! Nej, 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 nej! Jeg vil ikke med ja. Kom så, kom så, kom så, der må ramme den der. Nej! Så tæt på. Au, nej, au, au. Yay! The end. Wait, god. Ej, hvorfor? Leo, I'm right here! Åh! Oh. Aren't your skills? Ja. Yeah. Kom nu, slå nu igen, Christine! Slå nu igen! What did the cook mean? Did the cook simpelthen bike mean? Ej, Christine! Nej! Kom nu, Christine, du kan godt stå her igen, mand! Nej! Ja, men det er jeg ikke så god til, vel? Jeg er dårlig til det. Men alligevel! Du er også en hardcore class. Jeg er rigtig dårlig til det. Du kan ikke mere, du forlader mig med ham der. Du må klare dig selv, Johannes. Åh, oh, kom. Kom, ej, jeg kan kom, se kom. På her hvorfra. Åh! Oh. Kom så! En af jer. Han er dernede. Ned. Jeg ved godt, hvor han er henne. Nej, jeg røg ned. Ja! Yeah. Oh, not. Og hvorfor gemmer du det hen i vandet? Jeg gemmer mig ikke, jeg er her bare. Jeg synes, kom, kom, kom. Jeg skal bare lige ramme dig. Ja. Hvor flygter du? Fordi jeg er ikke PvP med dig. Jeg er en Archer-klasse. Jamen, jeg er altså ikke bag dig lige nu. Det ved jeg godt. Jeg leder bare efter tingene lige nu. Han er bag dig. Ud med dig. Ja, GG. Hvad laver jeg? Hvorfor hoppede I begge to? Nå, det er fordi, der er vand. Nej, det er du ikke. Og du ved godt, at jeg godt kan bruge min boot til at ramme dig, ikke? Og hvor langt ned er du lige? Rimelig langt. Åh! Oh! Ej, nej!
Faldt du også ned? Ja, vandt du. Vandt dig? Okay, det er bolden i spil. Jeg står oppe i luften. Hvor er hen, jeg kan ikke se jer? Ja, prøv at kigge over dig. Nå ja. Hvad laver I? Hvorfor er I der? Jeg bugger herop. Nej, jeg prøver lige at re... Kan I se mig? Prøv lige at rejoin den. Tror jeg, at bare finder en ny IP, sådan at alle folk godt kan komme ind. Ja, men jeg sidder lige og spiser, så jeg skal ikke være med. Okay. Når er du her stadig? Wow. Okay, så tager jeg bare nummer et eller andet omkring 30, så kan det være, at vi godt kan finde noget, hvor der ikke passer mennesker. Okay. Prøv 37. Mm. 37. I kan lige prøve det, så gør jeg lige en og tjekker, hvor meget der er inde på en. Der er ikke nogen i 37. Jeg prøver lige en 20'er. Godt. Okay. En 20'er, så. Åh, pokker sig. Ja, der er nogen, og der er mange. Kom, en 20'er. I hvert fald en 20'er. Spar 20'eren. Gå ind i 20'eren. Jeg kan ikke komme ind i 20'eren. Ah, det burde du. Der er altid sådan nogle boks med, at man måske ikke kan komme ind. Men så prøv 19. Jeg er i 19. Åh, der er mange inde i 20'erne. Ja, men så prøv... Er du inde i 19? Jeg prøver. Hallo? Wow, ja, der er ekstremt okay, mange herinde. Okay, vi går ind i 19. Ja, der er også én, som bare lige godt kigger på. Han er så FK, så det gør vi ikke. Ind i 18. Nej. Nu er jeg altså herinde. Vi skal ind i 18. Nej, der er heller ikke okay, nogen. Prøv 1'eren så. Ej, 10'eren. 10. 10. Ja, der er mange inden. Okay. Kan vi ikke bare prøve den, og så se, hvad der sker? Jo, skynd dig ind, ja, du nåede ind, så står der ikke flere pladser. Hvorhenne? Okay. De fleste af dem, der har vi. Lækker. Her. Den her. Clockwork, måske. Inde Clockwork. Okay. Hov. Jeg kan godt lide at stikke op til jer, uden jeg overhovedet vidste det. Ja. Pinligt. Du kan jo bare klippe det, hvis det er. Det ved jeg ikke. Måske gør jeg, måske gør jeg ikke. Ej, jeg kan klippe nok hit. Hvornår starter vi? 15 sekunder. Lige om lidt. Klar? Yes. 15 sekunder. Egentlig helt utroligt, hvor meget stof jeg egentlig har fået i dag. Til at uploade. En utrolig meget stof, jeg har fået til at uploade. Ej, hvor den bare indviklet. Ej, hvor den indviklet. Ja, jeg vil ikke råd til, at du står der. Wow, så er du virkelig... Så tager du virkelig den samme klasse, wow. Ja, nej, nej! Fucking noget lort. Karma. White chain has died. Ja, jeg vil ikke dø helt. Kom her, Christine. Nej, nu dør jeg. Mwahaha. Ej, jeg tror ikke, Simba fisk, Simba mod en! En egen. Goddammit. Hvordan skal jeg lige kunne overleve den her med... Fuck godt, jeg ikke ramte det der. Ej, er du wither? Mm. Kæft, det er en dårlig klasse egentlig. Det er kun en lille bitte del af, hvad den godt kan. Den er også archer, og så er den også ja, slå og alt det der. Når man endelig rammer, så er den faktisk rimelig god. Hvor fuck er... Fuck, ud af det her. Ah, nej, jeg dør nu. Og der var du. Nej. Nej. Oj. Det synes jeg. Ud med dig. Wow. Ja. Vandt jeg? Nej, der er flere altså. Er du død, Christine? Nej. Nej, jeg er til at spørge, nej. Hej. Og jeg troede lige, jeg var sikker, så... Men det er lækkert. Dreng, dreng og piger, her, tager det her æg. Hvorfor samarbejder jeg bare det? Vi samarbejder ikke. Nå.
Hvorfor sagde han så, at han skulle tage det der æg? Det var din witch. Du kan også snakke til skoven efter dig, ikke? Ja, ja. De dør. Eller hun dør også bare. Der er du jo. Ja, det der hjælper sgu ikke så meget. Du kan blive slået ud over stadigvæk. Hvad kan en zombie? Nu stopper ikke kraft. Nej, den slår mega hårdt. Her. En zombie? Gå den væk, witch. Det gider dig ikke. Og jeg slår witchen udenover. Ja, du blev slået over. jeg mærkede det godt. Jeg har en hår at slå med. Jeg trykker på respawn, men der sker ingenting. Wow. Seriøst? Nej! Ej, oh my god. Det lægger lidt. Double kill. Fatality. Flawless. Jeg er stadig to liv igen. Det lægger lidt, synes jeg. Ja, du lægger rimelig meget lige nu. Han der nægger dig. Ej, nu kan jeg komme ind. Ja, du lægger for meget. Det kan du ikke mene. Jo, jeg kan. Nå, jeg vandt. Whee! Jo, nu kan du. Kom ind. Christine, skynd dig. Ind. Skynd mig hvad? Ind. Join. Kommer du ind? Jeg prøver. Ja, du kom ind. Okay, lad os prøve, godt spørgsmål. Jeg ved ikke, jeg lægger mega meget. Vi tager også... Candyland! Ej, kan vi prøve den? Det er Candyland. Der er folk inde. Der er allerede nogen inde, så det kan vi ikke. Skal jeg prøve Night Dragon? Herovre! Night... Ja. Herhen. Og nej, der er også allerede nogen. Der er allerede nogen. Herovre. Nej, men lige der er for mange inde. Hvad med Treehouse? Kan du tjekke, om den, der er nok i? Ja, du skal tjekke, for in progress. Her, Mushroom Castle. Købes. Okay. Nej, you have not yet unlocked this map. Hvad skal gøre det i? Alle de her fire, er det nogen, som skal unlock? Nå. Skal vi så kan vi se på Candyland. Candyland. Eller Clock... Nej, det var ikke den. Det er den, vi lige har prøvet. Nå, det var progress. Nej, det var Clockwork, det er det Clock Tower. Så prøver vi det. Hvad med her? Mushroom. Hvor skal vi hen? Flyder efter en minut. Åh, der er nogen, der kommer ud. Herover. Ja, okay, kom. Night Dragon. Skynd ind. Fang. Herover. Ja, ja. Okay. Ej, det er en VIP, som der er her. Åh, nej. Hvad kan Squid? Den de kan svømme. Blind folk. Er det det eneste? Ja, så slår jeg også ikke på. Jeg tjekker altså lige, hvad der er. Hvis han er Ender Dragon, så går vi altså alle sammen efter. Åh, han løftet. Ja. Kan det være Ender Dragon? Mm. Ja. Lidt. Ender Dragon, det er dobbelt hop plus teleportation, og plus du er taget zombie! Nej, jeg har ikke taget noget, som jeg vil random. Ligesom der er nogen andre, som ikke gør. Jeg er dårlig. Ej, der er en, der kommer og angriber mig, han angriber mig. Du skal ikke gå efter mig, når jeg går efter ham. Jeg dør nu. Lolland hopper hen på den der store drag. Han prøver. Jeg dør. Kan han det? Ja, han kan sagtens dø. Han kan bare hoppe rigtig højt. Ja, det tror jeg godt, han går. Ej, nu, vi skal lige holde sammen. Han er Ender Dragon, jo. Stop. Vi skal holde sammen. Jeg er her bare. Okay, kom vi... Gå ned og dræbe ham så. Vær sgu, han slår os mega hårdt. Dammit. Jeg røg ud. Over. Jeg er ude med dig, Dim. Nej, han røg derned. Ej. Gør han. Nej, jo, lol. Det kan være, jeg kan kaste en potion ud over.
Jeg føler det rigtig ikke så godt. Okay, jeg kan kaste min videre ting efter ham. Kaste? Skyde? Skyde, men ja. Døde han? Nul. Døde han? Jeg kan da ikke se ham. Jeg er også til Pederen. Åh, der var en kant. Prøv lige vent. Jeg skal lige se noget. Okay. Au. Åh, det kan man bare ikke. Jeg skulle sige, at man kunne. Kan man det? Nej. Den eneste måde, hvor vi godt kan komme ned på, er, hvis en af os hopper ud over, og den anden dasker i en hand. Nå ja. Okay, hvem har knockback? Jeg har knockback på mit. Det er jeg nemlig også. Okay, så prøv at se, om du kan slå mig ud, okay? Okay, så hen, skal... Nogen så skal vi op ud på samme tid, eller så skal vi finde på en anden syg måde. Du skal slå, altså... Jeg skal stå her, altså løbe, mens du bare sådan løber bag mig, indtil jeg rammer, inden jeg løber sådan ellers, og så skal du så slå mig, okay? Okay, 3. Vi prøver. 2. 1. Ja. Lykker det. Ja, yeah, ja, yeah, yeah, nej! Så tæt på. Ja. Så okay, jeg prøver med dig nu. Du skal bare vente med at bruge dit double hop. Okay, hvad med at okay, jeg tror måske, jeg har en lidt anden ting måske, hvis jeg skal ikke udsætte det for noget. Hvem med at her, jeg hopper herfra, så dasker mig, så snart jeg op i luften. Okay. Jeg er faldt ned. Det kom der. Hej venner. Åh, jeg kan se noget. Hej Sofie. Du skulle ikke allerede gå. Det er dig. Ja. Ja. Nej, det var det ikke. Ja, måske herfra. Det var mig, I guess. Lol, han er...